Kære medkommissærer, det er mig med stor ærgelse og stor sorg at informere jer om, at vi er under pres. Jeg har derfor besluttet mig, at vi vil indgå et stormangreb. Er I med på den? Ja, nu står I i beslutningen. Ja. Og vi vil informere soldaterne nu. Det lyder godt. Er alle klar? Til angreb! Kom her! Heste! Nej! Herr præsident, det er mig med stor skuffelse at fortælle Tyskland, at de har gået Frankrig og England fuldstændig over. Efter min største overbevisning, så synes jeg, at vi skal indgå i krig nu og prøve at hjælpe. Jeg er fuldstændig enig, og jeg synes, vi skal gøre jeres herre klar til kamp. Men jeg, præsident af United States, vil personligt sende jer i gang. Men det er vi utroligt taknemmelige for. Og vi kan tydeligt sige, at jeg tror ikke, vi har nok her til at klare den. Tyskland virker utroligt stærkt. Ja. Det synes jeg ret. Send flåden over med det samme. Det skal ske. Goddag! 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 Det forenede stats amerikanske præsident har sendt os til undsætning for at hjælpe jer. Det er vi stort taknemmelige for. Vi har meget svært ved at slå tyskerne. Det har vi hørt, men vi er klar til at hjælpe jer. Tak. Ja. Oui. Tyskland har bevæget sig over de seneste 2 måneder fra Tyskland til centrum af Frankrig. Og da vi ser tegn på træthed, vil vi vurdere, at vi skal lukke tyskerne ind i centrum af Frankrig, så I ikke kan slippe væk og angribe på den måde. Jeg synes, det lyder godt. Jeg gør tropperne klar til kamp. General! De skyder! De kommer! General, vi er blevet omringet, og vi har mistet mange mænd. Jeg synes, at vi skal hejse flaget og give op. Det synes jeg, det er en rigtig god idé. Skal jeg informere mændene om det? Ja. Kære medkommissærer, det er mig med stor sorg og ærgelse, at jeg bliver nødt til at informere. Kære medkommissærer, klokken er nu 14 minutter. Alex, man kan bare høre det der. Forfra! Jeg tror ikke, det er det ord der. Forfra! Kære medkommissærer, det er mig med stor sorg og ærgelse at informere jer om, at vi er under pres. Okay. Forfra!
I hen? Skal ikke? Herr præsident, det er med stor ærgelse at fortælle, at tyskerne de har kørt Frankrig og England og fuldstændig over. Efter min største overbevisning burde vi deltage i krigen nu og gå ind og prøve at hjælpe. Du har fuldstændig ret. Nej, præsidenten er Amerika. Herr præsident. Herr præsident, det er mig en stor... Herr præsident. De forenede amerikanske også. Nej. Oui, oui! Er det... Jeg håber virkelig, hun slog så hårdt, at min mave blev gået midt over. Ja.